Madlavning med Lian. I dag skal vi lære spaghetti-ret fra Miracoli. Nom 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 nom. Spaghetti-ret med tomatsauce. Det er bare mums af det. Som betyder med bid i. Ja, Anne, hun er prof til latin. Ja, for helvede, det var altså det er nemlig rigtigt. Italiensk. Det er rigtigt. 2 liter vand. Og det er vand. 1 liter. Vi skal have noget olivenolie i italiensk. Men der skal kun en i. Var det ikke 2? Nej. Se. Nej, jeg snyder. En spiseske. Nej, nu kommer jeg halvanden i, så er det helt ødelagt. Nu koger pasta vandet, nu kommer vi pasta i, og det sprøjter lidt mad, så nu skruer jeg ned, og kommer pasta i. Pasta vandet, jeg er mega prof, jeg håber ikke det sprøjter. Nu har jeg kommet pasta i, og nu bliver det bløde. Se, nu gør jeg en blød til. Så er tiden skulle komme til nummer 3. Nej, det er det faktisk ikke. Vi skal faktisk vente lidt nu, fordi det er alt for tidligt at begynde på den. Okay, dropper den. Ej, jeg har ikke mere overskud. Ej, det er virkelig vildt. Okay. Nu er det så godt. Oh my god. Ej, nu er det nok. Undskyld, vi failede. Jeg failede lige før. Nu er vi nået til nummer 3. Nummer 3. Nummer 3. Nummer 3. Ja, it's true. Det sagde jeg, når vi nåede. Så skal vi sgu til sovselavning. Vil du klare det, Anne? Vi sagter den af. Det vi alle sammen har ventet på. Lige nu der. Pasta er Nu har vi færdig. lidt travlt. Der er smør i.